Men i aften, der skal vi altså være sammen med Gudløs Torsdag. Og det plejer at være nogle vidunderlige aften. Så tag godt imod Simon fra Artistisk Selskab. Og selvom man kan tage rummet op, så, ja, så bruger vi mikrofonen af hensyn til kameraet. Fordi vi gør jo det med de her gudløse torsdage, at vi optager dem og lægger dem teoretisk set på YouTube. Der har vi haft en flaskehals med, men vi har faktisk fået det hele lagt op nu, og vi skal lige tagge det. Så på et eller andet tidspunkt, så kan I, hvis I følger os på YouTube eller på Facebook, gå ind og se alle de dejlige optagelser, vi har af vores gudløse torsdag i København. Det er et koncept, som vi har kørt med i et par år. Og ja, det plejer at være nogle gode aftener, og det håber jeg også, vi får i aften. Det er faktisk sikker på, at vi gør. Artistisk Selskab, for jer, der ikke ved det. Jeg kan se, jeg kender en del af jer. Der er også nogle, jeg ikke har hilst på før. Så jeg må hellere lige sige, jeg er formand for Artistisk Selskab, blev valgt her ved vores sidste generalforsamling i april. Og Artistisk Selskab, ganske kort, er en politisk interesseorganisation. Vi arbejder for et sekulært samfund, altså et samfund, hvor religionen ikke har indflydelse på vores lov og den slags ting. Der er religionsfrihed, men også frihed for det almindelige menneske for religion, hvis man kan sige det på den måde. Og i den forbindelse, så arbejder vi jo politisk med at påpege de steder, hvor vi synes, at religionen den har for stor indflydelse på vores liv og levnet her i dagens Danmark, som jo på overfladen virker ret sekulært. Og så sorterer vi selvfølgelig i de ting, vi noterer os, om jeg så må sige. Det er jo ikke alt, vi er gået og brokker os over. Vi er jo ikke konspirationsteoretikere. Altså for eksempel, så har jeg observeret, at når man tager IC3-toget, eller alle S-togene i København, man skal jo gøre korsets tegn for at komme ind af de der til større det. Altså, man starter sådan her, ikke? Og så, der er ikke nogen knapper at trykke på mere, den skal ligesom sådan, ikke? Og så bliver man jo hissig, ikke? Så ud af døren, så. Og det, jeg synes, er et problem. Der har siddet en eller anden kristen designer et eller andet sted, og bruger sig rigtig meget. Nej, så skørt er det ikke. Der er faktisk nogle ting, som er et stort problem, mener vi, men som man er ligesom blevet blind for, fordi sådan har det jo været altid. Vi kan for eksempel nævne forkyndelse i folkeskolen. Altså kristendomskundskabsfaget. 300 timer bliver til i alt i de der 9 år, vores børn går i skole. Læser man formålet til faget, altså selve, der man beskriver fagets formål, selvfølgelig, der er det ren forkyndelse. Og det er propaganda for folkekirken. Altså det er ligesom sådan en standardformulering i alle skolelagene der, indskoling, mellemskole, udskoling, at eleverne skal introduceres til livets religiøse dimension. Altså, underforstået, livet har en religiøs dimension. Det er noget af en påstand. Og der er ikke nogen, der nogensinde har kunne vise den påstand. I skolen skal man så bekendt lære noget om viden. Så man kunne måske bruge den tid lidt bedre. Selvfølgelig skal man lære om religion, men man skal altså man skal lære om kristendom. Man skal ikke oplæres i kristendom. Nej, det er ligesom, man skal lære om forskellige politiske ideologier. Men vi vil jo heller ikke have en socialdemokratisk slagside, hvor at børnene skal lære om livets socialdemokratiske dimension. Og det skal man gøre ved at læse hellige skrifter fra Stavning og Krav og Mogens Lykketoffel, der det skal gå helt galt. Så det er faktisk et ret vigtigt punkt, synes vi. Konfirmationsrummet. Jeg er så dykket lidt ned i det her, for det er Artistisk Selskab for mange henvendelser. For forældre, der siger, kan det være rigtigt, der pludselig går en præst rundt i min datters klasse og deler invitationer ud til arrangementer nede i kirken, hvor de får safter og kage og sådan noget. Og ja, desværre. Det er faktisk, skolen er forpligtet til at samarbejde med den lokale kirke. Det har I hørt rigtigt. Fordi præster må jo ikke lige trække ud af deres civilregister. Hvad har vi af børn her i den rette alder her i området? Og så har de jo problem, men så kan skolen, som der står inde på Kirkeministeriets hjemmeside og vejledning omkring
kirkens forhold til folkeskolen, sige, jamen der er skolen faktisk forpligtet til at hjælpe. Altså de kan jo dele jeres hæfter ud, eller måske kan I også bare selv komme ned og dele dem ud. Ja, det synes vi er et problem, og der er flere af de der ting, og det vi går og pusler med i det daglige. Og det er måske nogle lidt usynlige problemer, men vi mener faktisk, at det er et problem, fordi det er en del af ligesom den der store propagandamaskine, som er kristendom og danskhed i virkeligheden, når vi ser på det. Og det er jo faktisk noget, som i de her år bliver mere og mere politisk betændt, det har været mange år, men det er det eneste, man kan vinde folketingsvalg på efterhånden. Og vi har en regering, som siger, jamen Danmark er et kristent land, altså i deres regeringsgrundlag bliver det ligesom fastslået, ikke? Selvom et land kan jo ikke være kristen, det ved vi jo alle sammen. Det kan heller ikke være noget andet på det tidspunkt. Det kan ikke have en holdning som sådan. Så vi mener faktisk, at de ting, vi går og puster med, de brager direkte lige ned i den her sådan, værdidebat, som man kalder det. Og det er jo rigtig mange punkter i livet, som det handler om. Og det er så det, vi går og puster med. Og de kan være usynlige, mere eller mindre usynlige. Så er der selvfølgelig andre områder, vi beskæftiger os med, eller som vi er med til at kritisere, hvor alle kan blive enige, fordi det er mere synlige problemer. Der har lige været tre dokumentarudsendelser på TV2, omkring Guds bedste børn, hedder de, omkring sekteriske kristne miljøer i Danmark. Jeg ved ikke, om I har set det. Hvis I har lyst til at blive så rigtig grundrasende, så se de programmer. Det er nogle forfærdelige ting, man ser, og det er jo ting, som er svære at gøre noget ved rent lovgivningsmæssigt. Men heldigvis, altså det er jo vigtigt, at vi får øjnene op for det. Og vi går så stadig ind for religionsfrihed. Men måske kunne man gøre noget for at ligesom inddæmme, eller skal man sige, isolere de her, ikke isolere, men altså at mindske problemet mest muligt, ved ligesom at være mere håndfast i den daglige administration af lovgivningen, og måske der, hvor man kan gøre noget ved lovgivningen, også gøre det. Regeringen har nedsat et udvalg, som ser på fænomenet psykisk vold. Kan vi få en definition af psykisk vold? Og kan det blive noget, man så, altså en fast definition, som man så faktisk kan gøre ulovligt og sanktionere? Så med de ord, ja, det var sådan set lidt om, hvad vi egentlig laver. Og Gudløse Torsdag, det holder vi jo i gang med. Og velkommen, fik jeg sagt det. Velkommen til Gudløse Torsdag i Aarhus. Og ja, der har vi altså spændende gæster på besøg, det har vi også i aften. Som I kan se her, vi skal høre noget om, hvad tror danskerne på? Det er et rigtig godt spørgsmål. Der er lavet sådan nogle talrige undersøgelser, det får vi meget mere at høre om. Og I får også lov til at stille spørgsmål, har jeg forstået på vores ærede gæster. Og med det mener vi jo spørgsmål, ikke altså sådan foredrag, men altså spørgsmål. Ikke? Det er sådan en fin hentydning, så fint som jeg nu kan gøre den. Og jeg kan da lige starte med et, og så det har jeg advaret om, men de ved ikke, hvad jeg vil spørge mig om. Men så kan de jo tage det op, hvis de har lyst. Fordi jeg ser her, der står en kortlægning af tro, overtro og overbevisning. Og jeg tænker, tro og overtro, hvad er egentlig forskellen? Hvorfor er noget bare myter, og hvorfor er noget bare religion? Er det en finere end andet? Så med de ord vil jeg gerne byde rigtig hjertelig velkommen til Kjeld Ramshøj og Mathias Klagsen til at forholde dig lige på mig. Ja, det er genialt. Kan du? Ja, det var et godt spørgsmål. Og hvis nu vi glemmer at svare på det, så er der lige en, der siger, I glemte lige noget. Afsag. Ja. Ja. Vil du skifte til næste kæde? Det vil jeg gerne. Yes. Så vi beslutter os for, at vi ikke vil introducere os selv, fordi vi går ikke ud fra, at I er kommet ud for at høre, hvad vi har fundet ud af. Og det er altså, her kan I se sådan en oversigt over, hvad amerikanerne tror på. Som vi hørte lige før, så bliver der lavet rigtig mange kortlægninger af, hvad folk tror. Hvor mange folk tror på, at der er en intelligent designer, for eksempel. Hvor mange folk tror på spøgelser osv. Men det, der karakteriserer den slags undersøgelser, det er, at de ikke er så fede som vores undersøgelser. Og den vil vi snakke rigtig meget om.
Og det I kan se herovre, det er ifølge en af de her rigtig mange undersøgelser, den er så fra 2016. Der tror 13,5% af amerikanerne på Bigfoot. 14% tror på astrologi og spådomme og så videre. 46% på, at steder kan være hjemsøgt. Og vi ved jo godt alle sammen, vi er ikke overrasket over det her. Vi ved alle sammen godt, at amerikanerne er utrolig dumme, og tror på utrolig dumme ting. Så det spørgsmål, der så rejser sig, det er, hvad med danskere? Er vi lige så dumme? Er vi dummere? Er det nogle andre ting, vi tror på? Er vi mere tilbøjelige til at tro på intelligent design eller mindre? Er vi mere tilbøjelige til at tro på spøgelser? Hvad med astrologi? Hvad med sådan noget New Age, krystalhealing for eksempel? En homeopati? Lige præcis. Very trendy. Ja. Men hvad er det for noget? Og det vil vi vide, så det har vi forsøgt at kortlægge. Ja, og som du sagde, altså vores undersøgelse er jo væsentligt federe end så mange andre. Det vi lige så før, så vidt jeg husker, har omkring 1000 besvarelser. Og vi er så 2204 besvarelser med her. Så ikke andet ting, vi bryster os af, vi har dobbelt så meget som de andre. Vores er større. Og som vi kan se på de her sorte grafer herovre, så har vi folk i alle aldre, fra 9 til omkring 80, og flest i midten her. Det passer meget godt på fordelingen i befolkningen generelt. Så det vi taler om her er ikke kun, hvad synes de gamle mennesker, eller hvad synes børnene, for det er jo klart, at de tror på spøgelser, fordi det ser de jo i historierne. Men de gamle må måske have aflært undervejs, mens de unge måske bare er fulde med stoffer. Men vi ved nu, altså her har vi hele aldersspektret nede. Og det samme med uddannelsesniveauet. Så det er, hvor mange år folk har gået i skole, inklusive folkeskole og gymnasie og HF og universiteter og så videre og så videre. Og hvis vi gennemsnitligt, så har folk temmelig meget skoling på banen her. Vi har hele spektret. Så vi ikke skyder til skolen for at sige, at jeg bare spurgte et eller andet dumt forum med skøre folk eller sådan noget. Det er veluddannede danskere. Og så fra hele Danmark. Og det står med lidt små bogstaver her, ikke? Så det er Region Midt og Hovedstaden og Sjælland og de andre. Ja, undskyld. Men igen, det reflekterer, hvor der bor flest mennesker i Danmark, så befolkningens tæthed matcher også virkeligheden her. Og så har vi omkring 35% af dem, der er kristne. Folk siger selv, vi spørger, hvilken region er det, vi giver en lang liste at vælge imellem, og der er ingen smalle steder der, som vi kan se på næste billede. Men omkring de her 35 siger, at de er kristne, og omkring 4% siger, at vi tror noget andet. Og der er mange forskellige ting, vi gemmer sig herinde. Og så langt størstedet siger, ingen. Og vi har så den sjældne ære, at vi kalder for fake news i Christi Dagbladet. Så det kan man spekulere overfor. Så det er et stort og bredt sample. Vi har mange mennesker med. Vi er nødt til at sortere fire fra her. Det har noget at gøre med biologisk køn. Det kommer vi tilbage til. Det er noget, der også er et varmt emne for tiden. Man må helst ikke sige noget der. Det gør vi så lige. Vi sorterer dem fra statistiske årsager. Ja. Og vi har lige mange mænd og kvinder med, og det er så også lige vigtigt, fordi det handler også om køn, det her i stor stil. Ja. Og så kan man sige, at jamen, er det her repræsentativt og generaliserbart? Det mener vi, det er. Vi har mange med, og det er her på Danmark, og deres børn, og deres forældre og ting og sager. Men ja, vi har høstet på Facebook, så vi har bedt folk om at svare, og så dele vidt og bredt med alle dem, de kender, eller måske dem, de ikke vil kende længere, alt efter, hvad vi synes om spørgsmålet. Så vi har så fået de her 2200 besvarelser. Og noget, der er fedt ved det her, det er jo også, at vi kan kigge efter korrelationer, så er der sammenhænge mellem, hvor folk bor og hvad de tror på. Er københavnerne mere tilbøjelige til at tro på økologi og krystaller, ja, end jøderne for eksempel? Hvad med alder? Hvordan spiller det? Hvad med uddannelse? Er de veluddannede mere tilbøjelige til at tro på homeopati og mindre tilbøjelige til at tro på engel? For eksempel. For engle, de må jo selvfølgelig bo i Jylland, eller sådan noget. Ja. Ja. Så her der ser jeg altså opdelingen i religioner, og det er ret klart, at det er et punkt, hvor vores undersøgelse mangler fra nogen
religioner. Så der er nogle religioner, der ikke er godt repræsenteret i undersøgelsen. Men som Ken nævnte før, så de fleste af vores respondenter, de fleste af de folk, der har svaret på vores spørgsmål, der var rigtig mange spørgsmål, de sagde altså, at de ikke havde nogen religion. Så var der temmelig mange, der sagde, at de var kristne. Så var der en række, 2% cirka, som kaldte sig selv agnostikere. Det vil sige folk, der ikke synes, de kan tage stilling på det. Så er vi buddhister, sådan nogle blad, sådan nogle hjemmestrikkede. Ja, folk siger, de er eklektiske, eller det blanding, og lidt af det hele, eller lidt af hvert. Ja. Og jeg har mine egne, er også noget, de siger. Ja. Mere mellem himmel og jord. Ja. Spiritualitet som religion, der er 0,6% eller sådan noget. Asatro har vi også nogle stykker af. Der er nogen, der taler om kulturkristendom, ateisme, jødedom, ikke? Pastor Hexe. Ja. Islam er ikke ret godt repræsenteret, for eksempel. Kun marginalt bedre end satanisme. og det er altså ikke altså, noget, vi har gjort bevidst. Altså, vi har forsøgt at skubbe det så vidt og bredt, men ja. Så vi har ikke så mange muslimer med, som der er så statistisk i Danmark. Så vidt, det erkender vi åbent her. Ja, så vidt, der er forskellige tal. Så vidt vi kan se, så er der omkring 5% i den danske befolkning, som bekender sig til den religion. Og det er jo ikke det, vi kan se her. Så der mangler lidt. Ja. Ikke desto mindre. Så er der gode grunde til at tro, at det her er rimelig repræsentativt. Og vi har nogle af 40 spørgsmål i den her undersøgelse her. Det kan man måske tænke sig at holde fast, det er langt kedeligt. Men folk siger bagefter i kommentarerne, hold op, det var sjovt. Eller, det havde jeg ikke lige tænkt over. Så kan man også spørge. Men alle spørgsmålene er scoret over samme liste. Så det er på en skala fra 1 til 5. For eksempel her, tror du på en guddommelig højere magt, det vil sige en eller flere guder? Det gør I selvfølgelig ikke. Så. Og det står fra nej til ja. Så når folk skal svare her, så får man en skala at svare på. Fordi det har vi meget nemmere ved, som mennesker godt lide, altså vi kan graduere vores svar. Måske lidt. Ja, nej, men ikke helt nej, men lidt nej. Jeg måske lidt ikke helt. Men i vores analyse senere hen, så skiller vi simpelthen mellem et ja. Hvis du siger, hvis du spurgte, tror du på engle? Måske ja. Så er det jo ikke et nej. Og det er heller ikke ved ikke, så dem grupperer vi som ja. Tror du på Gud? Nej. Næsten nej. Det må være nej. Eller, det er spørgsmålet perspektiv. Men det er i hvert fald sådan, vi analyserer det. Okay. Ja, og sådan helt overordnet, så det er selvfølgelig en provokering. Her er konklusionen til at starte med. Så. Vores resultater viser, som I kan se, at de her firmaer er ret udbredt. Altså, der er faktisk mange, der tror på forskellige ting. Altså, for eksempel, så lidt over 12% tror, der er engel. Det kommer lidt sjovt for mig. Jeg har aldrig set en. Så det overnaturlige, det spirituelle, og det magiske og det metafysiske, som vi så kalder det her, lever i bedste velgående. Og for mig, privat, kan jeg sige, det lyder lidt sådan lidt middelalderligt, men det er meget, meget levende. Og køn spiller en rolle her. Det er sådan noget statistik her. Det betyder absolut. Så kvinder tror på mere og mere, end mænd. Bum. Og religion spiller også en rolle. Altså så, det er noget at sige, at tror på andet, tror på flere af de her forskellige fænomener. Det er muligvis ikke sådan vildt overraskende. Og kristne tror på mere, end dem, som siger, at jeg tror ikke på noget. Men det betyder ikke, at hvis du har sagt, at vi har ikke nogen religion, så siger folk konsekvent nej til det hele. Fordi engelskroen er faktisk uafhængig af, om du er kristne eller ej. Ja. Og uddannelse har en effekt, og det er man selvfølgelig glad for, når du går så meget i skole, som du måske gør. Men effekten på tro, overtro og om der er nogle andre forskelle eller ej, er lille. At den er der, den er signifikant, det vil sige, at den er målbar, og vi kan gøre det igen og få nogenlunde den samme effekt, men den er lille. Man skal også lidt tro, at jo længere tid du er i skolen, med mindre præsten kommer forbi, altså over tid, så vil man holde op med at tro på spøgelser og engle, og måske hvis du hører, at homeopati er det reneste vand i verden, så holder du op med at betale 1000 kroner for en mikroliter af det. Men det var lille. Og så fandt vi altså ingen effekt af alder. Det vil sige, at over tid, så skifter folk ikke fra at tro forskellige ting til at holde op med det. Og det vil jeg egentlig sige, det havde jeg så til at regne.
Og der er heller ingen effekt af bopæl. Så det er ikke de skøre københavner eller de tossede bondejøde. Ja? Må jeg spørge noget? Ja. Den der uddannelse, siger det er en lille effekt, eller sådan noget signifikant. Men har I en eller anden sliding scale, har I en eller anden kontinuerlig skala, så for hvor troende hver respondent er, det må I så have. Ja, de tal har vi ikke med, og jeg kan ikke huske dem sådan off the hat. Men hvis man nu kommenterer de her svar her til tilbage til, hvad det er på en skala, så jeg må sige, hvor meget falder din tendens til at svare ja per år? Og den er meget lille, så der skal gå mange, mange år, før at du skifter fra helt klart ja til næsten ja. Så det er ikke sådan, at du kan sige, nu har jeg gået i skole 20 år, så jeg skifter fra ja til nej. Så det er sådan en average over alle spørgsmål? Ja. Ja, det er bare så forstået. Yes. Alright. Ja, så noget af det første, vi kiggede på, det var køn for kønsidentitet og biologisk køn for kønsidentitet. Og det var også, som Kjeld antydede før, sprængfarlige emner, eller emner af aktuel politisk relevans. Vi kan vel formentlig alle sammen stadigvæk huske den der Google Memo-sag, som handlede om en Google-ansat, der blev fyret, fordi han i et internt dokument kom med den påstand, at det tænkes at være statistisk set biologisk baseret kønsforskel, som gjorde, at mænd og kvinder måske havde lidt forskellige, stærkt overlappende, men dog lidt forskellige interesser professionelt set. Det skulle han nok ikke have sagt. Det kostede ham jobbet i hvert fald. Ja, det gjorde det. Og de der diskussioner nåede også her til Rune Frank, som det nævnte før, hun har været meget engageret i diskussionen. Og det handler jo også, det kommer meget hurtigt til at handle om ideologi og ligestilling. Og det er ikke noget, vi vil stå og snakke om i ret lang tid. Vi er mere interesseret i, hvad folk tænker om det her i virkeligheden. Hvad mener folk determinerer kønsidentitet? Er det biologi, eller er det kultur, eller er det de to kausale faktorer i en eller anden interaktion? Og hvordan er sammenhængen mellem folks biologiske køn og deres kønsidentitet? Ja, så også når vi nu spørger, altså, er der forsker på, hvad mænd og kvinder tror på? Og så siger folk det samme, jamen, hvad betyder det at være mænd og kvinde? Det er jo noget, man selv bestemmer. Det er jo kulturfænomen. Jamen, så derfor så spurgte vi om begge ting. Og her var det interessant, at de var ikke sure over, at vi spurgte, hvad er din religion? Eller tror du på engle? Tror du på homeopati? Men at stille spørgsmål til to forskellige udgaver af køn, og åbenbart provokerende. Ikke for dem, som så sagde, at de var transkønnede, men ofte for dem, som synes, lige så meget mand, som de behøver at blive spurgt, så også spørgsmål. Der var virkelig nogle rasende tilbage med det. Der var nogen, der sagde, at der er lige så mange køn, som der har været verdenskrig. Og så var der andre, der sagde, hvor er det fedt, I spørger ind til, og på en nuanceret måde forholder jeg til køn som noget, der er komplekst. Ja. Så på den måde, så kan vi spørge om, altså, hvad vil det sige at være dig? Du føler dig som denne her udgave af vores kønsunivers, og hvad tror du så på? Så kan vi spørge os, er det lige meget at spørge om det her? Altså, det er sådan et ideologisk spørgsmål. Vi kan så bare sige, at sammenhængen her er virkelig kraftig. Så hvis du er født som mand med de der tilhørende kønsorganer, så føler du dig også som en mand. Mere omkring 99% sikkerhed. Ja. Og antallet af transkønnede matcher altså det, som LGBT i Danmark siger. Det er stadigvæk 2% af befolkningen. Og så gider vi så også ikke diskutere, om det er mange eller få. Det er tallet. Men det betyder så, at når vi senere her snakker om kvinder og mænd, så kan I læse det som dem, der synes, de er mænd og kvinder, eller dem, som er født med det dertilhørende genetik. Det er fuldstændig meget. Ja. Ja, og noget andet, som sagt før, som vi var interesseret i, det var, hvad folk mener om det her. Fordi nu færdes vi i sådan nogle humanistiske, akademiske kredse. Der kan man nogle gange få indtryk af, at konsensus er, at køn er en diskursivt konstitueret kulturel konstruktion. Så kan man komme til at tro, at det er det, alle tror. Men tilsyneladende ikke. Så de folk, vi har spurgt i den her undersøgelse, de siger altså overvejende, at det primært er biologi, der afgør kønsidentitet. Så det er ens biologiske udrustning, hormonelle indretning, som afgør, om man føler sig som det ene eller det tredje. Men der er flere kvinder end mænd, der peger på kultur som det primære. Og så selvsagt flere mænd end kvinder, der,
der siger biologi. Så her ser vi sådan det første tegn på, at måske er der en anden forskel end den lille interessante, som vi tidligere snakker. Mm. Ja. Okay. Nu kommer alt det. Nu kommer det sjove. Ja. Så den dvæler vi lige lidt ved. Ja. Og som jeg allerede har antydet, så er et af vores store fund altså, at danskerne tror ikke på hvad som helst. De tror på rigtig mange ting, som man kan kalde rigtig mange ting. Inklusive skøre og dumme og noget andet. Eller open-minded, for eksempel. Monstre. Er der altså ikke mange, der tror på? For eksempel vampyrer og varulve, de kan helt nede i bunden. Så I kan kigge på det her. Det her fine billede her. Meget flot varv. Ja. Som har alle de her ting, vi har spurgt til. Drømmetydning, ånd, intuition, ud af kroppen oplevelser, åndelig højere magt, sjæl, guddommelig højere magt, spøgelser, healing ved håndspålæggelse, engle, klærvoyance, homeopati, telepati, hekse, at aliens har besøgt jorden i fortiden, at HPV kan forårsage kronisk træthed, reinkarnation, skæbne, astrologi, at aliens besøger jorden i nutiden, spådom, magi, evolutionens styring, held, uheld, krystalhealing, tarotkort, at MFR-vaccinen kan forårsage autisme, kreationisme, at månelandingen var løgn, at man kan leve af lys, zombier, at jorden er flad, varulve og vampyr. Og det er altså, der er de listet efter, hvor mange, der har svaret ja. Og det er de røde kammer, ikke? Gul, det er hvor mange, der har svaret nej, jeg tror ikke på drømmetydning. Nej, det er det gule siger, det ved jeg. Ja, præcis, og grå er nej. Så helt oppe i toppen har I drømmetydning, helt ned i bunden, der har I vampyrerne og varulvene. Og vi tror, det er fordi, at sådan nogle monstre, som jo engang var noget, folk troede på. Altså i 1700-tallet, der var der en veritabel vampyrepidemi i Europa. Det var noget, man var reelt bange for, og nationale regeringer, de udsendte sådan nogle pamfletter med instruktioner om, hvordan man skulle forholde sig til de levende døde. Så det var reelt, og det er der gode grunde til. Men vampyrfiguren, den har altså flyttet sig fra folkeovertroen og så ind i populærkulturen. Sådan at det er noget, vi associerer med horrorfilm. Eller romantiske film, også i en fest. Det er nok de flitre i solen og sådan noget, ikke? De gamle lager havde de hovedtænder, var det grimme, og i dag er de flotte og super, har ikke nogen hovedtænder. Ja, tak. Det er præcis. Der er sket noget der, men det er en helt anden historie, det er ikke. Det tror jeg, har tid til at komme på. Men det sjove er jo at sige, altså, så kan I tænke, at det er jo også, det er jo skørt. Så med at have lup, og varulve og pyr, vi kan bare gå ud og kigge, de er der ikke. Vi har lidt længe, men de findes ikke. Og her mener jeg så, at jorden er flad. Den er jo også skæg. Altså, der skal jo ikke tro på, jo, det er der. I hvert fald, hvis Facebook kan fortælle os noget her. Flat Earth Today, hvor den måtte have af, har 124.000 medlemmer. Whoops. Flat Society her, 25.000. Flat Earth Geocentric, 163.000. Så der er så mange, der sådan officielt gerne vil sige, jorden er flad, det tror jeg på. Så det vi hælder her, det er, at i Danmark er det ikke sådan rigtig mange. Det tror jeg selv på. Så vi er ikke alle sammen helt skøre. Der er noget, vi skærer af, som en ret sandsynligt. Så det kan vi høre om det her, det hedder breatharianism på engelsk. Altså, man kan leve af lys. Har du hørt om det? Altså, jeg ved det er løgn, ikke? Så nu står du åben mod en lampe. Altså, det er ikke særlig midt. Men det, der altså nogen, der mener seriøst, det spørgsmål er opnået en ret åndelig træning. Kom så meget sendt, så man ikke behøver at optage næring. Det var kosmisk stråling. Yes. Og der er altså tilfælde af dødsfald. Det kan man så godt høre, hvorfor. Og så siger jeg, at 1,3% af folk, 1,3%, er det mange eller få? Altså, det er færre end dem, der siger, det er kreationisme, men 1,3%. Yes, det er lige så mange, som der er af de transkønnede, ifølge vores undersøgelse her. Og det fylder meget i debatten. Hvor er de der med lyset henne? Og noget, vi også elsker alle sammen, undtagen mig og Mathias, er horoskoper. De er i alle bladene, overalt. Politikere bruger dem også. Så det må være noget, som folk mener er sandt. Astrologi. 6,1%. Så det er noget, man synes er hyggeligt. Jeg tror ikke, det bruger det. Og alligevel er der en industri, hvor folk tjener styrtende med penge på det. Fantastisk. Og jorden er flad. Og så selvfølgelig englene, som er en af vores darlings. Fordi
seriøst. Er nogen af jer, der tror på engle? Kom. Statistisk set, så er der. Jeg skal også prøve, at nogen, der vil indrømme det. Der er frit lege, det her. Ja, det er okay. Vi slukker kameraet. Ja, det er måske i virkeligheden et godt tidspunkt lige at nævne, at, at et er selvfølgelig folk, som reflekterer over bevisningen, og det er der, hvad de siger, de tror på. Og jeg vil også gerne erkende, at jeg tror ikke på spøgelser. Men det gør jeg altså, når jeg har set en horrorfilm, og jeg er nede i kælderen, og der er ikke nogen bevægelse i udgivningen af det synsfelt. Og selvfølgelig så er det også det, altså, hvad er en engel, som nogen siger, jamen det kan være en skytsengel. Det behøver ikke at være en baby med vinger, fordi det er fjollet, og sådan noget. Så der er noget varians der. Og igen, altså, det er jo et synspunkt, er 12% meget eller lidt. Vi kan se vores antal tilhængere af de forskellige trosretninger, som er så officielle måder at tro på forskellige ting, der er på. Der var jo så færre, som skulle være asatro. Men er det ikke også mange gange en prøve på at forklare noget, som ikke bare kan forklares? Absolut. Så finder man nogle ord for det. Det er jo forklaringsmodeller, og det er en prime, vi kommer tilbage til her. Men det sjove er jo her, at det er fra, det tror vi simpelthen ikke på, til helt klart. Det er okay, hvis 1 ud af 3 siger ja, og der så også er 1 ud af 5, der siger ja, måske, så er det jo udbredt. Men er det ikke forskel mellem vampyrer og sådan noget, og så drømmetyder? Jo, og det er også noget, der... Ja, som om I sammenligner lidt æble og pære her, eller æble og pære. Og endnu mere, vi sammenligner også blommer og avocado, og vi har faktisk taget mange ting. Og det er jo lidt farligt, ikke også? Ja, jo, indtil vi får det nuanceret lige om lidt. Ja, så altså, vi samler ikke alt i en blok, fordi så vil jo puste vores resultat op, ikke? Så vil vi jo sige, at i gennemsnit, så ligger det jo så omkring her, ikke? Så får vi omkring 5% hele vejen igennem, og det vil være snyde på vægen. Så det er fuldstændig rigtigt, vi sammenligner for forskellige ting og sager, og det er ikke alle sammen lige bør. Og det har vi en længere historie om. Ja. Men inden vi når så langt, så vil jeg også lige understrege, at der er en grund til, at drømmetydning er så højt oppe. Og det var faktisk noget, der i høj grad kom til udtryk i de kommentarer, vi fik. At der var nogen, som sagde, at ja, de tror på, at drømmetydning er et virkeligt fænomen i sådan en freudiansk forstand. Altså at det ubevidste eller det underbevidste sender sådan nogle kodede meddelelser, som der skal en professionel og meget omkostningsrig psykoterapeut til at tåle det. Men så var der andre, der sagde, at der kan godt være noget mening i det der, som ellers måske er støj fra sådan nogle hukommelsesoprydningsprocesser i hovedet. Hvis man er stresset og bekymret for et eller andet, så har man mareridt måske. På den måde kan drømmen godt fortælle os et eller andet. Og der er også en grund til, at der er så stor en gul blok der. Altså folk, der svarer inde i midten. Ja, i en vis forstand, så kan drømmen godt betyde et eller andet, men på en anden. Man kan godt lære af det, de andre laver om natten. Spørgsmålet er så, fortæller den ene noget? Er det en omrækning fra det underbevidste til det overbevidste? Måske ikke. Nej. Og det er, lidt, ja, det er lidt det samme med intuition. Ja. Så det vi spurgte om, det var, skal man altid følge sin intuition? Og der var nogen, der sagde ja, og helt klart opfatter intuition som en eller anden nærmest som magisk radar, der kan opfange usynlige energier. Og så var der andre, der sagde, ja altså, hvis der ringer på en sen aften, og der står en fyr derude med lange fingernegle eller lange fedtede hår, og kigger lidt for længe i øjnene, og dit mellemgulv siger, smæk døren i, så er det en god idé. Det kan der være evolutionære, biologiske årsager til. Og altså professionelle, altså brandmænd og læger og ting og sager, som har mange års erfaring med deres virkefelt, har også en intuition, så de ved meget, meget hurtigt. Skal vi ringe til en ambulance nu, eller skal vi bare sige, du tager lige plaster på? Så intuition er selvfølgelig en tricky størrelse også. Noget andet, man kan se her, det er, at mange ting, som scorer højt her, har noget til fælles. Vi har det åndelige højere magt går ud af kroppen og sjælen her, for at have ud af kroppen oplevelsen, hvor man næsten har en sjæl, hvad er det ellers, der kommer ud? Vi taler ikke om mad. Noget højere magt, der er spøgelser, der er engle. Så det er alt sammen sådan noget spirituelt, noget åndelig essens, som er uden for det materielle. Og det der udbredt, det der allermest udbredt her. Og længere nede på bunden her, der har vi så de monstre der, som er djævle ting, de er gået af mode. Og i midten har vi så noget, som handler om spådom og magi og astrologi og held og uheld og healing og tarot,
som har at gøre med noget magisk. Altså en heks eller en klog kone, som kan læse noget om dig, og muligvis påvirke noget kosmisk, som påvirker din skæbne. Og det er jo ellers, altså, som vi sagde, en god gammeldags magi. Ja, der også, ja, den sidste ting, jeg lige ville nævne, det var det der med de der vacciner. Yes. Hvis man kigger på den der HPV, så er der et meget stort gult felt. Der er mange, der er i tvivl. Og altså, man kunne sige, at det er et empirisk spørgsmål. Er der den der årsagssammenhæng mellem den vaccine og så kronisk træthed, eller MFR og autisme? Så vidt jeg kan vurdere, så er det en konspirationsteori på linje med den der forestilling om, at månelandingen er løgn. Men der er alligevel noget mere på spil for folk her. Så hvis man har en datter, og hun snart bliver 12, og man overvejer, at hun skal have en HPV, og der er det mindste risiko for, at der kan være en bivirkning, så kan jeg godt forstå, at man er mindre tilbøjelig til at sige, at alt evidens peger på, end hvis det handler om månelanding. Der er jo ikke nogen personlig investering i det. Så det kan forklare de der store gule blokke i det tilfælde. Ja. Noget af det, vi er interesseret i, og det er, vi synes, vi har noget at byde på i forhold til andre årsager, er, at vi ser på korrelationer. Så hvor stor er sammenhængen mellem for eksempel at tro på hekse og engle, eller på homeopati og healing? Og det er sådan, altså, man kalder en korrelation, eller hvor er styrken på forholdet mellem A og B? Og det er vigtigt at understrege her, at det er altså ikke kausalitet. Så det er ikke sådan, at hvis du nu tror på engle, hvis jeg er overbevist om, at der findes engle derude, så kommer jeg også til at tro på hekse. Og hvis du tror på det et, så tror du også på alt muligt andet. Det kan vi ikke sige noget om. Vi kan bare sige, at der er en sammenhæng. Og sammenhæng er noget, som disse mennesker elsker. Hvis nu jeg gør sådan her, og så lyser slukker samtidig. Wow, smart kontakt, det var ham, der gjorde det. Eller hvis nu vi kan måle her og sige, antallet af folk, som drukner ved at falde ind i en sving, ned i en svingpool, passer fuldstændig sammen med antallet af film, som Nicolas Cage er med i. Ja, det er tilfældigt. Det er ham, der gør det. Eller også de der drukner, der forsager, han dukker op i en film, fordi der er gode skuespillere, der drukner et eller andet. Man kan meget hurtigt opstille en historie her, men det er fuldstændig tilfældigt. Og her gemmer sig så nogle spændende konspiratoriske teorier også, fordi noget sker samtidig med andet. Der må være en sammenhæng. Vi elsker en god historie. Nogle gange så er det jo bare falsk. Mm. Så er det mønstre. Ja. Og det hænger sammen med sådan en meget menneskelig tilbøjelighed til hele tiden at være på jagt efter mønstre. Og historie. Altså mennesket er virkelig det narrative dyr. Så vi ser mønstre overalt. Hvis I kigger på nogle af de her billeder, det der noget, det er jo sådan et klassisk foto. Ja, lige præcis. Og det ser ud som om, at der er ansigt. På Mars. Mars. Ja, det har jo selvfølgelig sat folk i gang, fordi alle og enhver kan se det der ansigt, ikke? Og det ser faktisk uhyggeligt ud. Hvad betyder det? En forsvundet civilisation på Mars, nogen der forsøger at kommunikere med os. Og hvis man tager billedet fra en anden vinkel i lidt bedre opløsning, så kan man godt se, at det ikke er et ansigt. Og så er der den der kirke, som er... Så vi har lækker diskussion. Vi har afgjort her. Ja, kan vi ikke det? Jo. Hvor mange herinde bare røger hånden op, ja. Synes, det ligner en kylling? Ja. Det er mange. Hvor mange synes, det ligner en and? Det er en kylling. Ja, så kylling i kirken, som nu er officielt hedder. Jo. Det er næsten umuligt at kigge på den, bare ikke se. Helt andet, det lærer at læse i kyllingen, men det er helt slemt. Nej, det er fjerkræ. Det ligner jo også en ond robot. Det er bare fordi, man har taget billeder af sådan et overvågningskamera fra en særlig vinkel. Hvad med den der? Det er en af dine favoritter. Ja, hvad er det? Det er glad. Ja, hvad er det? Det er en hat. Kan du se det? Ja. En anden slags... Ja, det er fantastisk, eller Gud. Så vores hjerner er sådan designet i gåseøjne. Udviklet til at se mønstre, navnlige ansigter og andre levende væsener. Det er selvfølgelig noget, der er vigtigt for den her religionsopbygning. Vi ser efter ansigter, væsener, forhold, historie. Og det gør vi ved at trække tråde, ofte hvor der ikke er nogen, men vi er ret gode til det. Hvis vi på den her, det hedder en kaniska,
triangle. Og I kan alle sammen se, at der er en hvid trekant. Ja. Yes, ja. Godt. Kan I også godt se, at der er en rød trekant, eller kontur af en rød trekant, ja, og så tre cirkler? Ja. Det er der jo ikke. Altså, Pac-Man 1, 2 og 3, som får sådan en usynlig pille i midten, og så har tabt tre pilespidser på gulvet. Men det hjernen gør, det er at sige, ah, men den fortsætter jo her. Ja, og så lægger den figur ovenpå. Men figuren er der jo ikke. Det er jo noget, vores hjerne projicerer. Er det så sikker? det er godt. Og herover er en anden slags mønster. Og måske ligner det bare simpelthen de der stereogrammer, kan I huske dem, man skulle sidde og kigge i sådan en bog, der skulle stege med den her bog. Så hele salen af fætter, der sad sådan her. For 10 år siden. 20 år siden. I går, sagde vi. Men kan I se, hvad der er derinde? Det ligner bare sådan noget malingpletter i hjørnet her. Men når jeg nu siger, hvad det er, så kan I ikke få det til at gå væk igen. Der er en hund. Der er en dalmatiner her. Der er hovedet. Der er ben og et ben. Her er kroppen. Det ene bagben, det andet bagben og en hale. Kan I se det? Og når man først har opdaget den, så er den der. Helt kollegiet. Så vi er super gode til at finde mønstre. Også når der ikke er nogen der. Og selv når vi skal kigge, så hvis man ikke lige opdager det. Men at fange det der, hvis man bevæger sig, så vil det se det på et splitsekund. Så det er, altså det er sådan et karakteristikum med menneskelig hjerne. Det er sådan en mønstergenkendelsesmaskine. Så nogle gange opfinder sin egen mønster og sin egen sammenhæng. Noget andet, der karakteriserer menneskets hjerne, det er, at den rigtig gerne vil se intentionelle væsener bag mange af de her sammenhænge. Og det skyldes vores biologiske evolution, at for vores art, ligesom for så mange andre arter, der har det over evolutionær tid været helt centralt, at vi var opmærksomme på levende væsener omkring os. Så hvis man ikke fik øje på det mønster, og det intentionelle væsen, som er en tiger, som er på vej for at æde ens forfædre på den østafrikanske savanne på 200 km. Nej, det er i hvert fald løgn. Der er en tiger i Afrika. Det store kattedyr, ikke? Det er der var der. En sabeltiger. En sabeltiger. Så over man på den. Det er det, man kalder agency detection. Altså, at man hele tiden er opmærksom på intentionelle væsener omkring sig. Ja, og det kan man jo også, hvis man kigger hen over videnskabshistorien, så er den i virkeligheden en proces, som består af at eliminere intentionalistiske beskrivelser eller årsagssammenhæng til fordel for mekanistiske. Så sådan noget som torden har jo traditionelt været forklaret i nordisk mytologi for eksempel, som et intentionelt væsen, der svinger sin hammer, så kan man så forklare de effekter, som man havde adgang til med sine sanser. Man har ikke haft adgang til årsagen, som man har opfundet en. Og vi ved jo så i dag, at årsagen er noget med elektriske udledninger og vejrfænomener og sådan noget. Men det er sådan en mekanistisk årsagssammenhæng. Vi bryder os ikke ret godt rundt det. Vi kan godt lide, når der er... Det er noget af det, mange af vores respondenter pegede på de der engle. At det føltes som om, der var nogen, der er til at holde hånden om. Ja. Så det ligger dybt i vores natur at være på vagt over for agens. Og ja, og selvfølgelig, det er jo sundt at hellere se lidt for mange mønstre, end misse bare en enkelt. Og så er det måltid snarere end et menneske. Ja. Ja, altså, der findes jo inden for visse, i religiøse sammenhænge og også i andre sammenhænge, nogen, som ligesom kan lokke nogen ind i noget, som de ikke opdager, før det er for sent, eller så at sige, altså psykopater, for nu at sige det rent ud, som har kamufleret sig lidt, ligesom den der cirka der. Man opdager det ikke. Måske fordi, at mennesker også gerne vil bedrages. Jeg ved ikke, om I har været inde på det, eller om I har en kommentar til det. Har det noget med det der at gøre? Altså, vi vil jo egentlig gerne prøve at mærke, altså, hvor farligt livet kan være, uden at det bliver farligt. Og der er vi tilbage ved de der monster der. Fordi vi ser på vores populærkultur. Altså, hvis du går på Netflix, så vil vi gerne se en film, som ikke handler om zombier eller vampyrer, helst en bamsede for længe slags eller whatever, så skal man kigge lidt længere. Fordi der er rigtig mange film om de her ting, og vi ved jo, at de ikke findes. Men vi vil gerne se en lang historie om zombier eller vampyrer og varulve og
etc. Så vi kan blive bange ved at opleve noget, som vi ved ikke er rigtigt. Så det er sådan en tryg simulator, vi kan blive bange. Og hvis du skal optages i en eller anden kult eller sekt, og så de kommer med masker på, så bliver du bange, men du ved, altså, de skal nok ikke ihjel. Så det kan særlig mange medlemmer. Måske. Jeg ved ikke. Er det svar? Ja, men jeg tænker også på, at den der, du opdager ikke den tiger der. Du ser nogen, der giver sig ud for hvad noget andet, det er ja. Men ja. Jo, altså, der er selvfølgelig, man kan sige, der er et evolutionært våbenkapløb mellem rovdyr og så byttedyr, så tigeren, men det er tigerens interesse at være kamufleret, ja. Så den er svært for os at se. Ja. Så det er jo sådan set et fint måde for den. Og det er det samme med psykopater, som du nævnte før. Altså, de kan jo også smile og være charmerende og sådan noget. Det kan godt være, det er en adaptiv overlevelsesstrategi. Ja. Men det er ikke noget, vi har kigget specifikt på. Nå. Det er mere de psykologiske mekanismer, biologisk baserede psykologiske mekanismer, som kan bidrage til at forklare, hvorfor det er, at vi ser, at mange af de her ting er så udbredt. Og hvorfor de hænger sammen, som de gør, når det kommer vi til. Men først så skal vi lige en afstikker forbi autisme. Ja, og tankelæsning. Og tankelæsning er jo, ja, det lyder sjovt, men i virkeligheden så er det noget, som vi gør intuitivt, det vil sige uden øvelse eller træning. Vi bliver omkring 4 år gennemsnitligt, så nu begynder vi at forstå, at andre mennesker har andre tanker, idéer og oplevelser, end vi selv har. Så det med at forstå, når jeg tror, at du tror, at jeg tror, at der ikke er flere bolsjeskab. Og det er en ret kompliceret tankerække at lave, og det kan et 5-årigt barn godt, men en 3-årig kan ikke. Så det er det med at forstå andres tanker, sindstilstande og følelser, bare kigge på folk. Hvad er galt? Du ser trist ud. Uden nogen har sagt det ord, eller hvad er galt? Eller noget, der er sjovt, eller noget. Og den der mekanisme, som vi har fået via evolutionen, er det, som vi som understøtter en forudsætning for det med, at der er nogle andre, som gør noget. Eventuelt får de efter mig, eller det er jo dem, der væltede noget. Hvis der sker en ulykke, så er det nogens skyld. Hvis nogen dør af sygdom, jamen, hvad gør de forkert? Så vi vil have, at der er nogen, der gør noget, fordi nogen har en anden dagsorden end mig. Det kræver, at man forstår, at de er anderledes end en selv. Og der er en lille procentdel af befolkningen, som har problemer med den her tankerække. De kaldes autister. Det er kun 1,2% cirka af befolkningen. Men blandt dem, der er altså flere mænd end kvinder. Igen ser vi en forskel i, hvordan man tænker. Og du siger, altså generelt, kvinder er bedre til at forstå andres følelser, det kommer tilbage til, end mænd er gennemsnitligt. Det betyder ikke, at man ikke kan, men gennemsnitligt set. Og det ser vi så også her. Og de er også dårlige til at forstå, hvis vi bruger billedsprog, og at noget kan være falsk eller løgn. Så vi kan forudsætte, okay, så du påstår, at det her er sandt, men jeg ved, at når du siger det, så bruger du noget af mig, fordi jeg ved, hvordan du gør. Igen, kompliceret tænkning. Og det forudsætter det her, tankelæsning. Så vi tilskriver andre mennesker intentionalitet og viden. Ja, måden hvorpå man kan undersøge, om et barn har, om barnets evne til det, man kalder theory of mind og moden, og det er ved den her test, der her, man kalder det Sally Ann-testen. Det er sådan en lille dukkespil, man fremfører for barnet, hvor man siger, at der er to figurer. Der er Sally herovre til venstre, og hun har en kurv, og så er Anne herovre til højre, og hun har en kasse. Det er en spændende historie. Særlig, hun putter en rød bold ned i sin kurv. Og så går hun. Hun forlader lokalet. Og mens Særlig, hun er væk, så går Anne af ukendte årsager hen og flytter bolden fra kurven til kassen. Så kommer Særlig tilbage. Og hun vil gerne have sin bold. Hvor kigger hun efter? Og de helt små børn, de siger, hun kigger i kassen. For det lille barn ved godt, at det er i kassen. Og det lille barn er ikke i stand til at tilskrive en falsk overbevisning til et andet individ. De tror, at hele verden ser det samme, som de ser. Så kan vi tale om små psykopater, ikke? Men når de så bliver lidt ældre, så er de i stand til at sige, nå, jamen, hun var der jo ikke. Hun så jo ikke, at den anden pige flyttede på det. Så der får de den der evne, som er helt central for os som mennesker, fordi at vi er ultrasociale væsener, der over evolutionære tid har skulle begå os i et ekstremt komplekst socialt partner. Så det har biologisk evolutionært set været
fuldstændig centralt for os at være i stand til at sætte os ind i andre menneskers tankeunivers og prøve at sætte os ind i, hvordan andre har det. Så både for at kunne deltage i samarbejdet, men måske også for at slippe for det. Så hvis du ikke kan overbevise nogen om, at jeg har gjort en hel masse, og de tror på det, så vil jeg ikke gøre så meget. Ja. Så det er en tovtrækning igen. Ja. Og nu har vi så et spændende plot her, der er masser af farver her. Og det handler om forskellen på mænds og kvinders hjerner. Og igen, nogen synes, det er kætterisk. I de områder, hvor vi arbejder, der er til det med at sige, at mænd og kvinder er forskellige fra den naturlige side. Det kan føles til skænderier. Hvis vi er heldige. Men her er et stort studie med rigtig mange deltagere i. Og det her, det viser, hvordan mænds og kvinders hjerne er forbundet, altså hvordan ledningen er trukket populært sagt, inden i hjernen. Og mænds hjerner ser ud til at være mere forbundet internt i de to hjernehalvdele, det er set ovenfra her. Så hvis nu skulle lave et populært billede her, så vil sige, det her er et billede af en lagerhal med stakke af kasser. Der er nogle kasser rundt i hjørnet, men de er sådan hul til hul, men det er kasser. Inde i kasser med nogle ledninger imellem, og nogle andre kasser herovre, så er nogle kabler imellem dem. Kvindehjernen her er så en stor spand fuld af ledninger, fordi den er meget mere forbundet på tværs. Altså det karikerer det. Men man kan se, at der er forskel på det. Den her er mere sådan en modul hjerne, den her er meget mere sådan distribueret. Alting er forbundet på en anden måde end her. Og hvis man ser på, hvordan folk tænker, hvad de typisk er gode til at interessere sig for, så er der to parametre her i den her teori her. Der er noget med empathizing, altså kunne forstå og være interesseret i andre folks følelser og sindstilstand, eller at finde systematik, mønstre, orden. Hvordan fungerer den her? Så man skiller ind i en radio for at finde, hvad der er inde i, eller en computer. Og det, man ser, det er, at de gule prikker her, det er kvinder. Så der er sådan en sky her. De scorer altså lidt højere på den her empatiskala her, end på systemteknikken. Og mænd, det er de grønne her, de ligger længere herude af, at systemet tænker tænkningen og laver en empathizing. Så vi har kvinder her og mænd. Og man kan også se, at de overlapper kraftigt. Men der er alligevel en forskydning. Og her kommer så det spændende. Hernede har vi så autismegruppen, MK. Så det ser ud som om, de er en ekstrem udgave af den mandlige måde at tænke på. Den ekstreme mandhjerne. Og måske hernede har vi så sprogforskere og ingeniører. Jeg er sprogforsker. Ja. Så, og det her med at lede efter mønstre, forstå hvordan tingene hænger sammen, eller forstå hvordan andre komplekse væsener hænger sammen, er to tendenser, som vi jo deler, men nogle er bedre til den ene end den anden, og omvendt. Så det er både, hvad deres evne er, og hvad deres interesse er. Og det hænger måske også sammen med de der hjerner, der er forskellige. Ja, noget vi bemærkede, det var, at vi søgte efter nogle billeder til et andet foredrag eller en forelæsning. Når vi søger på folk, der tror på UFO, ja. Og man laver sådan en Google-billedsøgning. Ufolog, så ja. Hvad tror I, de første 50 billeder? Mænd eller kvinder? Jeg vil sige mænd. Med sølvpapirshat. Med sølvpapirshat. Der var nogen med sølvpapir. Der var et par stykker. Ja, konspirationsteori, det er også sådan traditionelt, i hvert fald i min intuition, at det er en masse forskellige ting. Det er også noget, man har set i en masse mønstre. Så det her, det kan være med til at gøde jorden for de der kønsforskelle, som vi så har fundet, som vi kommer til at vende tilbage til. Og det med theory of mind, det handler om den der forestilling om, at der er en ånd, altså sådan en dualisme-tænkning. Metafysisk dualisme, men det forestilling om, at mennesker består af noget fysisk materielt i kroppen, som man kan mærke og måle og veje. Men så er der også et eller andet immaterielt, som er ånd, eller selv, eller et eller andet, ikke målbart. Og det er jo formentlig vores theory of mind, der hele tiden projicerer åndelige universer ud på andre, og som gør, at vi ikke ser andre mennesker som sådan nogle kødklumper, der bevæger sig rundt i de tredimensionelle rum, men som individer med egne overbevisninger og egne indre mentale universer. Nu bliver det vildt. Helt vildt, ja. Fordi nu har vi den der korrelationsmatrice. Ja, korrelationsmatricen.
Hvis man kan lide tal, så er det her bare lækkert. Jeg kan lide tal. Og, og farver. Og nu nærmer vi os det der spørgsmål, hvad er tro, hvad er overtro og overbevisning, hvordan de forskellige. Og muligvis bare et spørgsmål om, hvad for nogle komponenter af de her overtro, du strikker sammen, og hvor mange er enige i, at det er den rigtige opskrift. Så har du en tro. For der er flest i den, tror jeg. Så det er et spørgsmål om tilhængere. Så er det også politisk. Hvis du kan få nok underskrift, så skal du blive ophøjet til officiel religion. Hvis ikke, så er det ordentligt. Det står her med blod. Visse overbevisninger er kraftigt forbundet. Så der er sådan en sammenhæng mellem, hvis du tror på ud af kroppen oplevelser, så tror du også på de sådan set i nærheden her, ånd og essens og sjæl og en højere magt og en guddom. Og det hænger jo meget godt sammen. Altså i den kristne tro, der er jo den der sjæl, den udødelige sjæl. Der kommer ikke så meget ud af kroppen, oplever sig i Bibelen, så vidt jeg husker. Er nogen, der har læst den? Helligånden er jo for ud af kroppen. Ja, og der er engle, så man er nødt til at have den der essens, som ikke er materiel og sådan noget. Og det passer meget godt, hvad vi ser her. Og overordnet, så farverne her siger noget om tingene hænger sammen eller ikke. Så det opad på skalaen her, de brune-røde farver, det betyder, at der er en positiv korrelation. Det betyder, jo mere du tror på for eksempel skæbnen, jo mere tror du også på for eksempel en højere magt. Men hvis du så heroppe har sagt, jeg tror på, at videnskaben kan forklare, hvordan vi oplever verden. Jeg tror, at videnskaben kan forklare, hvordan vores mentale univers fungerer. Og jeg tror på evolution. Og videnskaben er den bedste opskrift til, hvordan vi beskriver det fysiske univers. Så er du tilbøjelig til at sige nej tak til alt andet. Men så er det koldt, det blå farve her. Så der er en negativ korrelation der. Så jo mere du tror på videnskaben, jo mindre tror du på hekse og spøgelser. Men zombier er måske lidt anderledes. og der var faktisk adskillige, der sagde af vores respondenter, det kommer lidt an på, hvad I mener. hvis I mener den der horror-zombie, som er den levende døde, der står op for graven og indvarsler verdens undergang, og nærer sig af kød fra andre levende, så nej. Men der er jo faktisk nogle parasitter. Zombie-myre. Ja, præcis. Zombie-myre er en ting. Ja. Så i den forstand er zombier plausibelt nok, sagde I. Ja, men vi ser også, der er stadig en forbindelse, det er ikke sådan en videnskab, folk siger, er zombie og Z-virus? Mm-hmm. Nej. Og så vi har her, hvad vi kan kalde en videnskabsklynge her. Der er en kraftig korrelation. Hvis du har sagt, jeg tror på, at videnskaben kan forklare den fysiske verden, så tror du også på, at evolutionen er sand. Det giver også mening, ikke? Så der er sådan en klynge her. Og den er så negativt forbundet med alt det andet, som vi så lidt frækt måske kunne kalde det alternative. Jeg ved ikke, om det er provokerende nok, men det kan vi. Og inden i den har vi så også nogle klynger. Vi kan se det. Der er en rød lampe her, og der er en rød firkant her. Og det er ting, som er nært knyttet til hinanden. Det vil sige, at hvis du har den ene overbevisning, så har du højt sandsynligt også de andre. Vi lander her i sådan en klynge, som vi kalder spiritualitet. Og det er engle og højere magt og spøgelser ud af kroppen og ånd, præsens og sjæl og genfødsel. De slags ting. Og det er jo noget, som vi ser også er en klynge inden for kristendom og islam. Det er de der engle, dæmoner. Vi glemte at spørge om dæmoner. Sorry. Det var rent for glemt. Vi ville gerne vidste det. Tror du på djævlen? Det spurgte jeg ikke. Men i det næste, altså, mekanismen er jo de samme, om det er flammende engel eller en skinnende engel eller et eller andet sted, irrelevant her. Men det er en komponent af kristendommen, ikke så meget af satroen i hjælpet. Og hernede har vi så vores magiske tænkning, og det er så magi, surprise, surprise, hekse, healing med hænder og krystaller, astrologi, tarot, clairvoyance og spotter. Så efter al sandsynlighed, hvis du tror på klærvoyante udtalelser, og du læser tarot med overbevisning, så tror du sikkert også på, at du kan hele folk med krystaller. Chancen er, at du har noget med tyst i vinduet. Hvor mange har noget med tyst? Jeg har godt lide med tyst. De er meget pæne, ja. Og sammen så er det jo sådan det, man skulle kalde det metafysiske. Og det er det, som alle de her mystiske religioner, om de så officielle eller ej, har en komponent af.
Og dem, der er rigtig dygtige på det, det er jo dem, som kan bruge de her tricks til at forklare noget om de her ting. Så man bruger astrologi til at tage, og det er den lavere stående, men højere inden for sekten, som har en adgang til en kosmisk magt, som muligvis kan aflæses og måske sågar påvirkes til at måske gå i forbøn. Man kan ved hjælp af magi spørge en engel om at gøre et eller andet på vegne af en anden, så effekten baglæns igen. Og det foregår altså inden for det metafysiske. Ja. Ja. Og farveskalaen her, skulle jeg sige, det her er alt sammen noget, som holder statistisk. Så vi tør stå ved det. De hvide felter, der kan man ikke udtale sig, men der er simpelthen bare ingen forbindelse overhovedet. Der er ikke noget forhold med det ting. Men alle, som har en farve, de holder i rammen. Og det er lækkert. Okay. Så noget andet, vi også har været interesseret i, og det var noget, jeg startede med at sige, det er de der forskelle, kulturelle forskelle. Så nu har vi kigget lidt på, eller snakket lidt om, hvad er det for psykologiske mekanismer, der kan forklare, at vi i dag, 2019, stadigvæk kan tro på ånderne og engle og klæderhjernes. Ja, det kan der være gode psykologiske årsager til. Ja, men der er også noget kultur. Altså det kan jo være kulturafhængigt, hvordan man forestiller sig sin engle. Det er noget, Kjeld pegede på før. For nogle mennesker, hvis de skal forestille sig en engle, så er det en tyk baby med vinger. For andre, så er det noget helt andet. Og der kan være forskellige sådan overnaturlige væsener, som på en eller anden måde interagerer med den materielle verden i forskellige kulturers overbevisning. Men de skildres måske forskelligt, eller har forskellige evner. Så vi har prøvet at sammenligne os lidt med nogle andre. Blandt andet vores naboer i Sverige. Fordi der var en lidt tilsvarende undersøgelse, ikke helt så nice som vores, men faktisk okay. Og I kan se her, vi den øverste sammenligner. Danmark, det er de røde, og Sverige, det er de grå. Det er en undersøgelse fra 2005. At der er lidt flere svenskere, der tror på spøgelser. Der er lidt flere, der tror på healing. En del flere, der tror på homeopati. Og mange flere, der tror på UFO-besøg. Og mange flere, der tror på astrologi. Og også flere, der mener, at månelandingen var løgn. En film instrueret af Stanley Kubrick, eller hvad den aktuelle teori nu er. Og det passer jo på det der billede, vi har af amerikanerne, som vi startede med. Altså, det der med, at de tror på månelandingen, det skylder amerikanerne, der sidder i Texas og siger, Roswell. Men svenskerne er altså med på det. Ja. Og nedenunder, der kan I så se sammenligninger, ikke alene med Sverige, men også med Storbritannien, Canada og USA. Og det er ret gennemgående. Ja, Danmark. Yes. Ret gennemgående, vi ligger meget lavt. Så der er altså et eller andet med den relativt sekulære kultur, eller vores uddannelsessystem. Ja, måske. Det er det så astrologi, hekse og spøgelser. Ja. Og se, spøgelserne her i Storbritannien, det er nu op på de 40%. Det er fantastisk. Ja. Og kort herovre, I kan se, det så, her har vi så Danmark, hvis I var i tvivl. Og skalaen, hvor mange føler, de er religiøse. Og igen, hvis man læser de eksisterende undersøgelser, så er de meget uenige. For nogle af dem er så bestemt af f.eks. Kristne foreninger og ting, der siger, det finder ganske vist nogle andre resultater. Så de store udlandske virker mere troværdige. Der scorer vi altså forholdsvis lavt, så vi er ikke et specielt religiøst land i forhold til så mange andre. Ja. Og ikke desto mindre, så er der altså de her udslag også i vores resultater. Mm. Så vi finder, som vi havde forventet, at Danmark er et forholdsvis sekulært land, men at der er væsentligt flere kvinder end mænd i vores undersøgelse, som siger, at de er religiøse. Så I kan se det herovre i figuren til venstre. Det var mange, der svarer ja til spørgsmålet, du har, de har en anden religion. Det er dem, der er kristne, så altså flere kvinder end mænd, der er kristne. Ja. 36% her versus 16 for mænd. Og det vil sige, at de har ingen overbevisning. Så jeres medlemsskare er også måske overvejende mænd. Der er flere så. Vi kan også se herover, altså hvor mange der har svaret ja på de her spørgsmål. Tror du på X? Og der scorer kvinderne igen højere end mænd. Ja.
over en kamp. Alt det her, som er det mere fysiske, det spirituelle og det magiske, der er så flere kvinder end mænd, der svarer ja på de her ting. Og det betyder ikke, at vi prøver at sige, at folk er skøre, men det kan forklares ved den, hvor kvinderne er bedre, nemlig til at forstå andre mennesker rent intuitivt. Vi har altså et billede af den der tørre onkel og den rare tante måske. Han snakker ikke så meget, siger ikke så meget. Og hun forstår det samme, som man er ked af det. Og det er jo igen en karikatur, men der er lidt om snakken. Og det betyder jo så også, at kvinders sociale radar er åben på en måde, som mænds måske ikke er. Det vil sige, at der muligvis måske er overfortolket på nogle signaler. Og omvendt så er mænds systematik, lad os kalde den en indre ingeniør, altid klar til at finde et mønster. Sender der jer noget? Altså, UFO'er, yes, fordi der var en lysglimt på himlen, det betyder jo så, at man kan se koncentrationen derovre, den var der ikke over en farve, en firkant, og ting og sager. Yes. Og så hvis det forklarer muligvis distributionen af, at vi tænker på forskellige vis, vi har forskellige spidskompetencer og præferencer, og derfor så er vores overtro og tro og overvisning også forskellige. Ja. Så, kort sagt, for ligesom at tegne konturen af en konklusion. Vores kognition, vores måde at tænke på menneskets kognition, er altså udstyret fra naturens hånd med en række af det, man på engelsk kalder biases, så vi kan ikke finde en ordentlig oversættelse for det. Men det er altså sådan nogle forudindfattede idéer, nogle tilbøjeligheder. For eksempel har vi en tilbøjelighed til at se mønstre, også hvor de ikke er. Vi har en tilbøjelighed til at se mønstre i skyformationer, for eksempel, og til at se ansigter i stikkontakter. Vi leder hele tiden op efter kausalitet. Hvis der er noget, mennesker ikke kan lide, så er der adgang til en effekt, uden at kunne afgøre, hvad årsagen er. Og det er jo sådan noget, krimi-genre for eksempel, udnytter derved, at vi får en effekt. Der er nogen, der er døde, der er en forbrydelse, der er begået. Og så er vi så villige til at læse 600 sider, eller se halvanden times film i jagten på årsagen. Og så ser vi hele tiden agens. Altså, der er intentionelle væsener i verden. Vi ser flere end der egentlig er. Mm-hmm. Det ligger også dybt i vores natur. At vi kan ikke håndtere noget, som er tilfældigt. Altså et uheld. Det kan vi ikke håndtere. Det er meget svært at forstå, hvis nogen af vores kære dør fx. Hvorfor skulle det ske? Vi er sidder af et mærkeligt problem, fordi biologien er nok med at fungere, derfor fungerer det kroppen ikke længere. Det kan vi ikke håndtere. Altså, det giver mening for os som mennesker. Og derfor så den der, vi leder efter noget, en årsag og en virkning, og det er nogen, der gør det. Måske var det noget åndeligt. Nogen, der var skyld i det. Det var dele med os, fordi at de gjorde sådan og sådan. Og hvis vi forventede det her hus med skibel, som de sagde, vi skulle, hvad ved jeg. Så vi leder sig en årsag og en virkning, og nogen, der gør det. Ja. Og det fører, hvis der ikke er nogen, der gør det, så kunne det jo være en enkelt. Mm. Ja, det kender man jo også fra sådan hekseforfølgelser historisk set. Og den der vampyrepidemi, jeg talte om før, det er simpelthen en førvidenskabelig misforståelse af sygdomsvektorer, som ligger til grund for vampyrmyten. Ja. Når folk begyndte at dø, så tænkte man ikke, om det er usynlige mikroorganismer. Det vidste man ikke noget om dengang, så tænkte man, okay, der er et eller andet ondt, som forårsager det. En anden bias, det er det, man kalder confirmation bias, det er det mest foruroligende forvrængning af den menneskelige tanke, der overhovedet er. Den er virkelig veldokumenteret, vi kender det alle sammen. Vi kan godt lide at blive bekræftet i vores overbevisninger. Og lige præcis i de her år med sociale medier, som giver sådan et polariseret billede, virkelig giver os de, bekræfter os i det, vi synes, så er der virkelig foder til den der confirmation bias. Og hvis man tror, at der kan være noget sandhed i et horoskop, og man læser sit horoskop, og der står, du møder en spændende person i dag, så vil man lægge mærke til det, når man uværer det. Møder en spændende person, så tænker man, horoskoperne, det er rigtigt, astrologi, der er nogen snart. Hvis du vil alle sammen være kedelige, så er der en, der var mindre kedelige end de andre. Der kan man selv se. Ja. Lige præcis. Eller måske som i spejlet. Ah. Men altså, hjernen hjælper os på vej der, til at holde de der forskellige former for overtro i livet. Og der er altså evolutionære kræfter, naturlig selektion og overvejende, som kan forklare, hvorfor vi tænker på den måde, som altså gør, at vi er tilbøjelige til at tro på overnaturlige ting. Selvom vi i et vist omfang, ved hjælp af uddannelse eller social påvirkning, kan gøre vores bedste for
at slukke troen på, at der er overnaturlige væsener, som blander sig i menneskelige affærer. Så biologen påvirker, hvordan vi tænker, hvad vi tror på. Biologisk køn har en for os overraskende stor effekt. Det var ikke noget, vi havde forventet at finde, i hvert fald ikke i den størrelse. Men kulturen gør det også, som jeg nævnte før, uddannelsesgrad, nationalitet, religiøs baggrund osv. Men selvom der står, at kulturen gør det her ikke, så bemærker vi jo her, at bopælen ikke havde nogen effekt. Så det gjorde ikke nogen forskel, om du kom fra det midterste Jylland, eller fra København, eller fra Nordjylland, eller Sønderjylland. Det gør ingen forskel. Eller du brød ud af den sags skyld. Så ja, i hvert fald på det nationale niveau, og det her med uddannelse, som også er en kulturel ting, og så er man troet på i forvejen. Så det her er jo igen. Fordi du søger efter at få at vide, at det du tror på, og det du ved, jeg ved, hvad jeg ved, der kan man se, det står lige der. Ja? Nu har vi her i foreningen en vis viden om, at vi har flest københavnere som medlemmer. Og vi har også en viden om, at de liberale præster, de er i København. Og de sorte præster, de befinder sig i Vestjylland. Så det undrer mig lidt den der med, at du ikke kan se nogen geografisk spredning. Ja. Men er det sådan, at fordi jeg vil forvente, at det der med spiritualitet og engle og healing og prostater og sådan noget, det var et hovedstadsfænomen, hvorimod kristendom uden for mildere årsager, det er jo så mere et jysk fænomen. Men har I profet noget der? Eller er det simpelthen bare et spørgsmål om, at vestjyder ikke er på Facebook? Det var jo en oplagt mulighed, men igen tænkte vi jo se på fordelingen af deltagere. Antallet af deltagere fra Vestjylland matcher procentvis fordelingen i befolkningstallet, altså demografien simpelthen. Så vi har lige så mange med fra Vestjylland, som vi burde have procentvis, som fra København procentvis. Hvis vi nu havde dobbelt så mange med fra Vestjylland, så ville vi være overrepræsenteret. Så kunne det godt være, at vi så et andet mønster, som ville forklare det, som vi gerne ville se, nemlig at they're kind of crazy out there, eller et eller andet, ikke? Så vi ser det der sorte pres, det må da være jysk. Men det er det. Ved det? Det forklarer, at kunne være mange jyder flytter til København. Yes. Okay, så nu spørger de alle de der københavner, hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra før det? Han har ingen tid, så. Det er halvdelen i København. Ja. Der er to linjer mere, så kan vi åbne for dialog og spørgsmål. Linje 1 er, at vi tror ikke på hvad som helst. Det er sådan noget, vi har kunnet se her i undersøgelsen. At det er ikke tilfældigt. Der er gode videnskabelige forklaringer på, hvorfor folk tror på det, de tror på. Der er systematik, og der er mønstre. Der er de her naturlige klynger, som vi så i den fine korrelationsmatrice. Ja. Spørgsmål? Ja, jeg kan også undre mig lidt over, at vi slet ikke har haft fat i nogle Jehovas vidner, og ikke nogen adventister, og ikke nogen mormoner, og nogen som helst, i den der første opregning i start. Og dem har vi da en del af. Det er rigtigt, og det kunne være måske, fordi at de ikke er på Facebook. Men vi har også altså bevidst afholdt os fra at sende en mail til for eksempel, hvis der er en mormonforening, jeg ikke har tjekket. Det er måske. Og vi har heller ikke sendt til UFO-foreningen, simpelthen fordi, at hvis nu at de tænker, at vi skal vise dem, skal vi, så vil den der gruppe der være overrepræsenteret i vores data. Det vil være et seriøst problem. Så vi har heller ikke sendt det til buddhistisk samfund, eller til WeCan-gruppen. Jeg var fristet, men det lå der. Jeg gerne vide, hvad de mener med de her mennesker. De findes åbenbart. Og der er jo masser af de her grupper på Facebook med forskellige ting. Så man kan sagtens finde dem, jævnfør de der flat earth people. De er der. Men hvis du vil spørge dem, snarere end dem, som så bor primært måske i Østjylland og i København, hvor vi får et mere troværdigt billede. Men i stor billede af hinanden, så måske mere sjovt. Ja, altså, jeg tror forklaringen det kan være, at som jeg selv tidligere i Jehovas vidner, de er på Facebook. Muslimer er også på Facebook. Men de vil simpelthen ikke svare på sådan nogle undersøgelser der, og de er meget... De er mere sådan selektive i forhold til, hvad de sådan ser på Facebook, fordi de bliver advaret mod det ting. Og så det er jo bare en ting, der er præcis. Så det er sådan en... det er jo bare et forhold, man må tage. Ja. Ja. Altså...
Vi har lovet ikke at hoppe frem og tilbage, så det gør jeg lige. Altså, som I kan se, de er forholdsvis underrepræsenteret de forskellige andre trosretninger. Omvendt, hvis vi ser på, hvad befolkningen tror på, så tror jeg, at holde fast af tro mange gange der, til trods på, at det er gudløst og troløst tro. Så er det jo ikke det her, der er det mest udbredte. Hvis man nu kunne spørge alle danskerne, ville så være flere, der sagde, at vi kan, end vi er fanget her. Jeg er ikke overbevist om det tilfælde. Vi ved dog, at islam vil være bedre repræsenteret end her. Men det kan være, at man vælger, det gider vi ikke svare. Og igen, vi har ikke gjort noget aktivt for at holde nogen ude eller få nogen ind. Vi har sendt det til store grupper, til aviser og til blade og ting og sager, og til altså regionale sites, som Nordjylland for eksempel og Sønderjylland. Nu ved, der er alle mulige slags spørgsmål. Ja, det er tilbage til Danmark-Sverige. Ja. Altså, vi ved selvfølgelig godt alle sammen, at de er meget crazy. Meget andre. Men det overrasker mig alligevel lidt, at der er så stor forskel. Altså, normalt bliver Danmark og Sverige meget sammenlignet også. Altså, kan I pege på nogle specifikke institutioner, eller hvad er jeres hypotese om Danmark-Sverige forskel? Altså, hjemmebrænding. Hvad? Hjemmebrænding. Det er fordi svenskerne drikker mere end danskerne. Nej, faktisk ikke. Altså, egentlig så er vi lidt blanke, når det kommer til forhold, men der måske svært er. Fordi kulturelt set, så er vi jo ret ens. Altså, vi kan godt lide at sige, at svenskerne er sådan og sådan, og de siger det samme også. Men overordnet set, så forskellige er vi heller ikke. Og alligevel så har de en højere andel af tro og overvisninger, end vi har. Og det kan ikke sige, at det er fordi, at de har en dårlig uddannelse, end vi har, for det har de ikke. Og det er jo ikke fordi, at deres statsreligion er mere undertrykt end vores er, fordi det er det ikke. Så hvad er det? Godt spørgsmål. Hypotese 0. Det er nemmere måske med USA, fordi deres uddannelsessystem er anderledes end vores, og indflydelsen fra religionen er væsentligt stærkere der, end den er her. I kan jo ikke høre nogen politikere i det amerikanske miljø udtale sig, uden at sige Gud mindst 5 gange per sætning. Det hører vi heldigvis ikke så meget i Danmark. Det vil være svært at høre en politisk debat for ikke, Gud bare Danmark. Men mindre man er dronningen. Dronningen må sige det, men statsministeren gør det. Okay, skal vi give den store? Jeg synes, det var rigtig interessant det her. Og i forbindelse med confirmation bias, som vi gerne bekræftes. Jeg synes, at det her var ikke så meget handler om at bekræfte eller afkræfte. Det var noget om at nuancere. Og det synes jeg var rigtig interessant. I Gudløs Torsdag vil jeg bare lige sige, at vi har altså også gæster i gang med, som vi er uenige med. Altså, vi har også haft Abdul Wahid Petersen ude, og Ida Auken og Jacob Holt, hvis der er helt der. Så det handler om at også blive klogere på hinanden, når nogen er uenige med. Så vi prøver altså ikke at lave et ekokammer her i Gudløs Torsdag. Og så har jeg bare lige en enkelt kommentar til det der. Der er en Pew Research-undersøgelse, der har vist, at danskerne i høj grad ikke er religiøse, men der er ligesom omvendt, altså omvendt proportionalt, lige så mange, som alligevel kalder sig kristne. Og så må man spørge sig selv, hvorfor, hvis man kalder sig kristen, og det ikke bunder i noget religion, hvad er det så for, at det er bare sådan en national identitetsmarkør, måske? Så tænker jeg, måske det er. Der er en del, som kalder sig kulturkristne. Ja, kulturkristne. Og jeg kender også mange muslimer, som ikke er muslimer, for de tror ikke på det længere. Og det er jo ikke en race, det er en betegnelse for hvert fald en religion, man har. Så hvis man ikke tror på Allah og Mohammed og Koranen, jamen, så er man ikke muslim. Men man har selvfølgelig en muslims baggrund, ikke? Men det er jo ikke en etnicitet som sådan. Ja, og så vil jeg bare lige sige, at det der homeopati skal man passe på med. Jeg hørte om en, der fik en overdosis. Han glemte at tage sin medicin, så man skal lige tænke lidt over.
Tak for i aften, jeg siger, jeg vil bede om at give en stor hånd til de frivillige, der har været med til at få det her til at blive muligt. Og ikke mindst til stedet her, Off the Record, for at give os lov til at bruge deres dejlige sted her. Og så håber vi på at se jer igen til en gudløs torsdag i den nærmeste fremtid. Et eller andet sted i Aarhus, og måske, hvis vi er heldige, her igen en anden god gang. Så kig på vores Facebook-side, hvis I er på Facebook. Vi har også et helt almindeligt site, sådan en hjemmeside, eller hvad det hedder, ikke? Og der kan man også se det på. Så følg os der, og kom igen en anden gang, hvis I kunne bruge det til noget. Tak for i aften.